Meiose. Vi starter med at se profasen, hvor kromosomerne ligger så op ad hinanden hver for sig, og derefter bevæger sig ud til at ligge inde på midten i metafasen, hvor at de bliver splittet fra hinanden. I anafasen bliver kromosomerne trukket fra hinanden, og vi ser ligesom to nye sæt blive lavet. I telofasen opstår der så en cellevæg, hvor at de to kromosomsæt bliver delt fra hinanden. I meiose 2, profase 2, ser vi de to celler, der nu er blevet dannet med de to nye kromosomsæt. Og i metafasen ligger kromosomcellerne så ind på midten igen, som vi så i den første metafase. Og i anafase 2 bliver der ligesom dannet den her cellevæg, som skiller de to kromosomsæt igen fra hinanden. Og det ender ud med i telofasen, at der bliver lavet 4 forskellige kønsceller. Og til sidst her ser vi så en enkelt celle, som så